Det er okay, det kommer ind på Socialdemokraternes hjemmeside? Okay. Men hvad synes du så? Og hvad vil du gerne sige om sådan noget? Jamen, jeg synes, at hvis man har været ude og købe nogle ting, så synes jeg helt klart, at der skal være strengere regler for de butikker, som ikke overholder købeloven. Som for eksempel, hvis man har købt noget, som går i stykker, så de så ikke vil returnere det. Og siger, jamen det står på sådan et lille skilt, så siger jeg, altså, det har jeg selv oplevet med et par sko, jeg købte. Så på et tidspunkt, der læste jeg så jura, og så jeg var nødt til at gå ned med min store bog med jura og købeloven og smække den og læse op og sige sådan og sådan og sådan, jeg vil have det, og så klappede alle folk af mig bagefter. Alright. Og det var jeg nødt til for at få mine penge tilbage. Så du har fået returneret en gang nogle sko? Men der var jeg nødt til at skabe en scene, før jeg fik lov til at få det, fordi de bare var sådan, jamen det står på vores lille papskilt. Det synes jeg helt klart, at der skal flere... Der skal flere regler, sådan helt klare regler, helt eller klart. Helt klart. Jamen, der skal være sanktioner mod sådan nogle butikker, for eksempel på Hovedbanen, de der skobutikker, som altid har sådan, du ved, altid udsalg og sidste dag og kun 5 dage tilbage og sådan noget. Altså, det er jo fodboldsvindel, altså de skal jo bare have det. Burde man have, kvittering med? Er det okay, man burde have den? Så skal man opbevare alle ens kvitteringer. Er det ikke et problem? Burde de ikke have en database, hvor de bare kan slå op, at det er der, den blev købt, og så... Nej, det synes jeg da, at det er... Det er en anden spørgsmål, det ved jeg ikke. Jamen altså, hvis man skal gemme de der kvitteringer i 2 år, så synes jeg da, så skal de da også have en bedre, sådan blæk, fordi det... Bedre blæk? Ja, det forsvinder jo. Ja. Nå, så kan man bare aflevere et stykke hvid papir, og så siger man bare, at det er forsvundet. Eller hvad? Nej, det kan man ikke. Hvad med for eksempel reklamer for børn på tv? Synes du noget om det? Hvor det forbydes? Altså sådan nogle slikreklamer, synes jeg måske er sådan Er der sådan nogle Haribo-reklamer, eller hvad er der på tv? Ja. Måske sådan. Det er i hvert fald ikke børnenes sendelse. Eller hvad med legetøjsreklamer? Legetøj, det er helt ligegyldigt. Det er ligegyldigt? Ja. Det er okay, eller hvad mener du? Ja. Altså. På TV2 og alt det der, det skal de bare vise reklamer? Ja. Det er okay? Ja, men altså. Så om morgenen der lørdag og søndag, hvor der er sådan børne-tv, det der er sådan sjovt, der er... Men det er okay, at de viser Lego, køb Lego eller sådan noget? Ja, Lego laver jo ikke sådan nogle reklamer. Okay. Hvad synes du om sådan noget miljø? Hvis man køber en computerforretning, burde der så være klart måde at slå op, hvad for en, der forurener mindst? Altså, det er nok mest, hvem der bruger mest strøm, måske. Ja, sådan noget. Burde man nemt kunne se det? Sådan, burde der være sådan en standard? Det energimærke, det der A, B og C, det kunne egentlig være ret fedt. Det kunne være fedt? Ja, for jeg ved jo ikke, hvor meget strøm min computer bruger. For eksempel på tv også? Ja. TV-apparater? Ja, er der ikke det? Okay, du tror måske, der er allerede? Men hvis der ikke er, så burde der være? Ja, jamen det er der jo på køleskab og sådan noget. Der er jo de der elstare. På hvidvarer, eller hvad det hedder? Ja. Men det er der måske ikke på tv, ja? Det ved jeg så ikke. Jeg har købt det til. Okay. Alright. Er der ikke sådan noget, hvad med lån? Skal man have lov til at fortryde et lån? Fordi Socialdemokraterne foreslår, man skal have 3 dage, tror jeg. 3 dages fortrydelsesret på lån. Hvad synes du om det? Der står, det skal være slut med ågerrenter. Ved du, hvad det er? Ja. Alright. Renten skal ned på de kortfristede lån, som f.eks. kontokort og sådan noget. Altså, min personlige holdning der er, at de folk, som tager sådan nogle kortrentede med kontokort og sådan noget, de deler med selv udenom det. De selv udenom det? Ja, det er de i hvert fald. Altså, så de ved det selv. Ja. Alle ved, at det er jo... Altså, man skal ikke have fortrydelsesret? Nej, det synes jeg ikke. Så hvis man er dum at lave sådan et lån, så skal man dele med at selv betale for det. Okay. Altså. Men hvad med sådan for eksempel afgifter, som der er på lån og alle mulige mærkelige gemte ting, som står helt lille skrift? Det er jo... Ja, det må godt lige komme lidt mere fra. Okay. Alright. Men tak for det.